Goddag og velkommen til. Hej. Jeg står her sammen med vores general manager her på Fit Bistro, Anja. Hej. Du har måske set Anja før på vloggen. Lidt. En lille smule måske? Ja. Du kan i hvert fald se hende hernede, hvis du kommer ind og spiser på vores restaurant. Men Anja og jeg, vi sad og snakkede i går aftes efter en travl service. Vi har jo sådan et duumrulle-regnskab, hvor vi skiftede til at gå og hente duumruller. Og tro det eller ej, det spiser man altså meget her i branchen. Efter man har stået og serveret, jeg ved ikke hvor mange beef wellington og gode cocktails og alt muligt andet. Så har man brug for et koldt glas hvidvin og en duumrulle med en masse god chili. Skal du have en duum med? Ja tak. Ja. Og sådan er det hver dag. Sådan er det næsten hver dag. Så vi falder simpelthen i snak om, hvordan kan man egentlig lave en ultimativ duumrulle? Hvordan kan man lave en, der bare smager fuldstændig vanvittigt? Og det passer meget godt med, at i går der har vi fået det her helt fantastiske danske Wagyu strip loin ind på vores webshop, ind på wagyupusher.dk. Men det er faktisk ikke så meget for at stå og promovere det, men det smagte vi nemlig i går, og det smagte helt vildt. Altså det er sådan, det er meget mere sådan en bondegårdssmag det har, og det har en helt fantastisk fedtmarmorering. Ja, det smager bare skide godt. Så vi tænkte simpelthen, okay, hvordan laver vi den ultimative duumrulle? Og vi har lidt snakket frem og tilbage og så videre. Vi har jo diskuteret det før med, vi har jo Fællevej Pizza lige overfor. Det er nok mit go-to sted. Ja. Så ligger der King of Kebab, der ligger Take and Eat. Durum House. Vi har det hele her på Nørrebro. I går der spiste vi Take and Eat. Ja. Og jeg synes jo, der går lidt for meget pop i den med der er meget rødkål og rødkål og alt muligt, ikke? Ja. Altså jeg synes jo, en god duumrulle, det skal være god dressing. Ja. En rigtig god chili sauce. Helt sikkert. Tomat og gurk, og så noget rigtig godt kød. Helt sikkert. Jeg tænker simpelthen i videoen i dag, at vi laver først en rigtig lækker kebabmarinade til kødet. Og vi behøver ikke creme fraiche og alt muligt andet, fordi at det er så mørt allerede. Det er normalt noget, man gør ligesom for at break det ned. Så jeg tænker simpelthen bare, at vi lægger kødet i nogle varme krydderier og en lille smule olivenolie. Og så lader det ligge der en lille times tid. Og så laver vi en rigtig god chili sauce og en ond kebabdressing. Jeg elsker chili. Og så tror jeg simpelthen, det bliver verdens bedste duumrulle. Og i dag har vi egentlig også Mathias bag kameraet. Vi har udvidet vores YouTube-hold, så Kasper han står derovre og spiller lidt smart. Kasper, han spiser også mange duumruller. Vi har godt nok spist mange duumruller sammen. Om det har været i Farum eller herinde i byen. Ja. Altså, jeg har jo lavet en duumrulle før på kanalen. Det var faktisk en af de første videoer, tror jeg, Kasper, vi lavede på altså sådan i den nye setting med køkkenet hernede. Ikke? Jeg overvejede, at jeg skulle så se, jeg kan næsten ikke huske, hvad jeg lavede den video, men det lå jeg faktisk værd med. Så jeg vil faktisk sådan bare sådan totalt freestyle. Så vi skal hurtigt få sat det her kødmarinade over, og så skal vi lave en chili sauce. Og så dressing til sidst. Og så tænker jeg simpelthen, at det her kød, det skal bare svitse lynhurtigt af, og så bliver det knaldgodt. Så jeg tænker faktisk, at vi starter med at skære noget af det her kød, og så smide det ned i en skål. Det dufter simpelthen bare af bondegård på en totalt fede måde, det her danske Wagyu, sammenlignet med måske det australske, som er måske lidt mere klinisk, det kød. Men jeg tror simpelthen, at vi skærer dem. Nå, så er det sidste stykke. Og vi har jo ikke lavet så forfærdeligt mange videoer her på det sidste. Vi har simpelthen været fuldstændig lagt ned hernede på restauranten med fuld hus, stort set hver eneste dag. Så vi har simpelthen været lidt bagud, men nu er vi godt i gang igen. Både med Kasper, og det er derfor, vi også har udvidet med Mathias, fordi Kasper har også et par andre opgaver her og der. Så nu er vi altså bare klar til at køre rigtig god content. Så husk at skrive nedenfor, hvad du godt kunne tænke dig at se os lave næste gang. Og jeg har også fået rigtig mange spørgsmål om at lave en Q&A på kanalen. Meget influenceragtigt. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at gøre, så I også kunne lære mig lidt bedre at kende. Så derfor der må I meget gerne skrive, hvis I har nogle fede spørgsmål til den her Q&A. Kan I skrive ned i kommentarfeltet nedenfor, og så tror jeg, at næste video, eller videoen efter, det bliver en Q&A. Og alt fedtet her, det gemmer vi, og det smelter vi til at lave noget fantastisk stegefedt af. Men nu skærer vi først lige bare lidt til kebabkødet her. Så er de sidste kødstrimler på plads. Sådan der. Selvfølgelig lidt olivenolie. Nu går jeg ind og marinerer kødet. Og så skal vi se her. Spidskommen har jeg købt. Det tænkte jeg at bruge til den her creme fraiche dressing. Koriander. Det tænker jeg også at bruge til dressing. Men jeg tænker også godt, at det kan tage en lille smule i selve kebabmarinaden. Og chili. Kommer også i sovsen. Men jeg synes godt, at man får en lille smule. Og paprika, og alle de her ting, dem kan man altså købe i sin lokale bazar, hvis man har sådan en. Kanelpulver, det er jo meget, meget vigtigt i en kebab, at man har en lille smule kanelpulver. Endelig ikke for meget. Peber, lidt limeskal,
Men jeg synes simpelthen, det er vigtigt, at den bliver holdt simpelt, så ikke noget med trøffel og kaviar og alt muligt ballade her. Den skal bare holdes simpelt. Og så kører vi lidt hvidløg. Og en lille håndfuld laurbærblade. Sådan der. Og den lader vi bare stå ude i en lille times tid, indtil den er klar. Skal du bruge den om 3-4 timer for eksempel, så knald den ind i køleskabet. Så går det ikke lige så stærkt med, at de her smage de bliver frigivet. Så vi stiller den her. Og så skal vi begynde på vores chilisauce. En rigtig god chilisauce kan man lave på mange måder. Normalt vil man måske tage de her knuste chiliflager, og så simpelthen putte noget vand over dem, så man virkelig får frigivet smagen. Men jeg kan godt lide chilisauce, den anden del, sådan, at der er en rigtig god tomatsmag i. Så derfor der kører vi dem her i. Så tager vi en gang dåsetomater, og så i stedet for vand, så bruger vi simpelthen væsken fra de her dåsetomater. Så får vi det op at koge, så vandet det kommer til at fordampe, og det bliver en rigtig tyk, lækker masse. Og så tilsætter vi alle de andre ting. Og det kommer til at blive noget hvidløg. Kører vi også lidt paprika i. Jeg synes faktisk lidt mangler de her kerner, som en rigtig god chili dressing. Eller chili sauce normalt har. Den kan vi få lidt af. Og den får også en lille smule kanel. Og så har vi vores tomater her, uden saften, som vi så kører i. Lille smule salt, lidt citronsaft, giv den noget god syre. Der er knald på i hvert fald, det er sindssygt mand. Så kører vi ellers bare god olivenolie. Og så slukker vi for komfuret. Jeg kan sgu meget godt lide, den er sådan lidt grov i det, men ellers kan man sagtens putte den i blenderen. Og så skal vi altså til at lave den her fantastiske creme fraiche dressing. Vi har en hjemmelavet creme fraiche her på Philip Bistro, som vi laver. Den er egentlig super nem. Den er en dejlig 38%, så det vil jeg også altid anbefale, at du bruger derhjemme. Men den starter vi altså med at køre ned her. Saften fra en lime, det kommer altså også til at fortynde dressingen rimelig meget. Og så godt med purløg. Så jeg synes, det er ret vigtigt, at vi får en ret frisk dressing her. Det er derfor, vi putter den her enorme mængde syre i. Og en lille smule stødt koriander. Det dufter bare godt. Spidskommen. Øj, smager godt. Den er hjemme. Og også den her dressing kan sagtens holde sig nogle dage på køle. Så er der simpelthen chili, og der er dressing. Og så skal vi selvfølgelig have det obligatoriske tomat, agurk og salat. Men drop de der bøftomater. Det smager ingenting. Det er bare en god cherrytomat. Det her hjertesalat, det er også lidt mindre slatten. Der er lidt mere crispy i det end sådan en normal iceberg. Så skal vi bare stikke kødet af. Og det skal bare være på en brandhamrende varm pande, og så bare lige så er det færdigt. Og brødet, det har vi jo slet ikke snakket om, det er jo... Ja, prøv at lave det selv, fint nok, ikke? Men altså, det her, det er Alis Bageri. Det kan du købe hos hver en grønhandler. Jeg tror faktisk også, de begynder at forhandle det i Netto og Kvickly, tror jeg. Det smager simpelthen bare godt. De ved sgu, hvad de laver med de her madpandekager. Så skal vi lige starte med at switche lidt af det her af, så vi får lidt fedt på panden. Det her dejlige wagyu fedt, det giver simpelthen bare en next level wagyu smag. Fedtstof og en allerhelvedes masse smag fra det her wagyu fedt, og så begynder det at være så svits af. Så smider vi lige 2 i ovnen. Ja, den er klar. Nå, lad os starte med kødet.
Mængden bare rulles. Og 6 stykker. Oj. Anja! Jakob! Er du klar? Til kondi! Øj. Ja, der er ingen kebab uden en god kondi. Nej, det er jo det. Det ser lækkert ud. Kan du se, den er medium rare? Det skal den jo være, ikke? Jo, præcis. Får du altså ikke over på fældet, eller take and eat? Ej, der får du well done. Ja. Måske bare nappe en. Nå, lad os se, hvad det kan, det her. Så, hvad har du i den? Lynstegt kebabmarineret wagyu-kød. Ja. Dansk wagyu-kød. Og så bare en rigtig god kebabdressing og en lille smule chili. Den er rimelig spice, den der chili. Jeg kan nok godt klare. Du kan godt klare, du er nok. Med mine jeg er nok gener. en større vatpenge end dig. Okay, du kører bare derudad. Er den god? Mega lækker med de her krydderier. Den er lidt skarpere, ikke? Du skal også. Gør det sådan lidt mere arabisk. Fuck, den er godt. Wow. Den er godt gået. Skål du hen. Kebabmester. Storebror, wagyu pusher fuldtid. Kone. Og lille Mor bedste. fuldtid. Og mor fuldtid, ja. Ja, Glæder mig til at smage. Jamen, det var vel egentlig det. Så husk at subscribe. Skål! Og... Skål, ja. Vi ses. Hej. Hej.